Hvad er det, der sker? I vores land er kun én ting sikker. Og hvad er det så? At pigerne kan i hvert fald aldrig veje med. Hvad er der med dem? De vil lige så gode dem. Det er også snart det sidste, der er tilbage her på produktionen. Så derfor passer vi godt på det. Hvad? Folk kan da ikke bare sådan forsvinde ud i det blå luft. Og desuden er der masser af piger her. Jamen, det er også nok det sidste, der er tilbage her på produktionen. Derfor passer vi godt på dem. Hvad det sker der? Til mit publikum. Mine evner så langt de rækker, at lænde pigerne til sig trækker. Nu ved dem op på slot og fører, og dem til vores slaver gør. I ikke vide, hvad der foregår. De dumme mænd er tilbage stå. Hvilken herlig magt at eje. Med dette land jeg let kan lege. Men det er ikke nok for Mr. Nick Diablo. Der er den ganske verden jeg ejer må. Og alle sig for mig skal bøje. Det er rart, det Nick Diablo fornøje. Kom, hvad?
gå den vej. Vi kan gå den vej. Nej, stop. Vi ved, hvor vi kan. Vi hørte, de talte noget om et slot. Røv, der findes kun et slot her på Bedorn, og der bor Lenny, vores konge. Jamen, det var også ham, der var lige her, og pigerne fulgte efter ham. Sludder og røv. Hvordan skulle han kunne bortspille pigerne, uden vi har set det? Vi har været her hele tiden. Ja, det har I. Og jeg ved ikke, hvem det var. Men mens jeg stod og sov, kom 2 fyre ind. Den ene havde en guitar, som han spillede på, og pigerne fulgte lige så stille efter ham. Den anden stod og snakkede på en underlig måde, var klædt helt i sort, og ævlede noget om et slot, og noget om, at han ville eje hele verden. Jeg kender ham ikke. Han var helt hvid i hovedet. Han havde gedebukskæg, var helt hvid i hovedet, gik med høj hat og stok. Det kan kun være Nick, men vi har ikke stået og sovet. Pigerne forsvandt bare. Jeg ved, hvordan Lenny ser ud. Hør nu her. Vi 5 stod lige bag den klippe derovre, og så var Lenny pludselig knaldet drikker og blev totalt stive. De stod som en flok dybfrosne kyllinger nede på brosen, og vi så med vores egne øjne, da Lenny ved at tjukke på guitaren, fik pigerne til at følge efter sig. Hvis det passer, det han ikke siger, så kommer turen. Hvis det passer med det slot, så ser vi aldrig pigerne igen, for der er ikke nogen, der kan gøre verden i den af det. Kun Nick og Lenny har adgang til det. Men jeg kan ikke forstå, for Lenny han er god nok, det kender vi ikke så meget til. Hør nu her, der må være en måde, vi kan komme ind på slottet og redde pigerne på. Vent nu lidt. Vi faldt jo ikke i søvn. Måske betyder det, at vi har en større chance for at trænge ind på slottet og redde pigerne. I ved godt, hvor slottet ligger, ikke? Jo, det ved vi, og vi skal ikke prøve på at gå derop. Det er nu aldrig lykkedes, når hun bare kommer i nærheden af det. Jo tættere på, at vi kommer, jo mærkeligere får vi det i hovedet. Det er som om, der er en trolddomsring omkring hele slottet, så det kan jeg lige så godt opgive. Når vi ikke kan mærke, at Lenny skulle sagt musik på samme måde som det har, for det vil jeg gerne tænke efter, for jeg er helt ude af flippen, så må vi også have en større chance for at komme ind på slottet. Så er det jo det, jeg siger, hvor det slot er. I har jo ikke noget bedre forslag, vel? Nej, men I er ikke rigtig kloge, som jeg gør. Det kan også bare være ligeglade. Det er jeres piger, der følger med. Vi kan aldeles ikke være ligeglade, at vi ved det. For hvis det passer, det han ikke siger, så kommer turen snart til os, der hvor vi bor. Og hvorfor gør den det? Fordi hans mål er at underlægge sig hele verden, så alle kommer til at danse efter hans